Hej og velkommen til SunMed.io. I denne video skal vi snakke om avancerede automatiseringsregler, som giver dig mulighed for at understøtte et hvert behov og ønske. Som pro-bruger får du ubegrænset antal regler, men som gratisbruger får du kun 5. Under automatiseringer og avanceret automatisering kan du gå ind og definere dine egne avancerede automatiseringer. De avancerede automatiseringsregler er baseret på betingelser. Altså skal betingelserne være opfyldt, før handlingen sker på din inverter. Vi kan bruge det, vi kalder SunMed.io-attributter, som er et regeltidsbillede af hvilke indstillinger eller tilstand din inverter er i. Eksempelvis kan vi se, hvad nuværende batteriniveau er. I mit eksempel er det 60%. Hvis vi laver et eksempel på en automatiseringsregel, hvor vi ønsker at lade batteriet, når det når under 20%, kan vi trykke på tilføj automatisering, angive et navn, start ladning under 20%. Vi vælger den attribut, der skal på, eksempelvis nuværende state of charge, som vi kalder det. Det skal være under 20. Og vi ønsker at lade batteriet, så vi skal gå ned og finde grid charge on og tilføje ladning. Nu vil systemet hvert minut tjekke, om de betingelser, vi har defineret, er opfyldt. Hvis de er opfyldt, vil den sende handlingen grid charge on til inverteren. Men hvis ikke er betingelserne opfyldt, gør den ikke mere. Derfor er vi nødt til at sikre os, at hvis tilstanden er omvendt, så slår vi det fra. Så derfor er vi nødt til at lave en ny automatiseringsregel, der slår ladningen fra, når den kommer over 20%. Stop opladning over 20%. Vi tager den samme og siger i stedet for, hvis den er over 20%, så vil vi gerne stoppe opladning, altså grid charge off, og tilføje den regel. Nu sikrer vi os, at hvis batteriniveauet kommer under 20%, så vil vi starte opladningen, men hvis den kommer over 20%, så stopper vi opladningen igen. Altså sikrer vi os, at den kun gør det, vi beder den om. Vi kan gøre det langt mere avanceret, men lad os lige tage et eksempel mere. Lad os antage, at vi gerne vil sikre, at det kun oplader, hvis batteriniveauet er under 20%, men også at tidspunktet skal være mellem 1 og 5 om natten. Vi går ind og ændrer den eksisterende regel, tilføjer en betingelse mere, vælger nuværende time skal være større eller lige med 1, tilføjer en betingelse mere, nuværende time skal være mindre end eller lige med 5. Vi opdaterer reglen. Nu vil betingelserne i reglen altså sige, at hvis niveauet på batteriet er under 20%, nuværende time er større eller lige med 1, og den nuværende time også er mindre end 5, så vil vi starte opladningen af batteriet. Altså sikrer vi os, at den kun starter batteriopladningen på, når alle de betingelser er opfyldt. Det var en meget simpel måde, at vi kunne køre en opladning på i avancerede automatiseringsregler. Men hvis vi skal gøre det en lille smule sværere, så lad os starte med at deaktivere den nuværende regel. Når den er deaktiveret, bliver den altså ikke tjekket en gang i minuttet. Lad os antage, at vi hellere vil lade på det billigste tidspunkt i vores første zone, altså mellem 12 og klokken 6 om morgenen. Vi tilføjer en ny automatiseringsregel. Oplad billigste tidspunkt, zone 1. Fordi at vi er nødt til at bruge 2 attributter, så tilføjer vi ind på begge sider. Vi tager nuværende strømpris. Vi siger, at den skal være lige med zone 1. Laveste pris. Og hvis den er det, så vil vi gerne starte opladningen. Det her det er et meget simpelt eksempel på, at vi meget let kan sige, at den nuværende elpris uden afgifter
og sammenligner med zone 1, laveste pris, uden moms og uden afgifter. Hvis de to er ens, så ved vi, at det er den billigste pris i zone 1. Vi tilføjer automatisering. Nu vil systemet tjekke hvert minut, om den nuværende elpris er den samme som den i zone 1, og hvis den er det, så vil den begynde at lade. Lad mig vise lidt flere features i vores avancerede automatisering. Der er 2 muligheder for at sætte en notifikation op. Enten kan du gøre det her, eller også kan du vælge en handling, der vælger send mail notifikation. Man kan have flere handlinger, hvis man ønsker. Eksempelvis kunne det være, at jeg gerne vil have, at min ladehastighed den er lav, men det kunne også godt være, at jeg gerne vil slå solsalg fra. Det kunne også godt være, at jeg gerne vil sende en e-mail notifikation. Altså samme regel, der laver flere forskellige handlinger på din inverter. Vær dog opmærksom på, at nogle handlinger kan konflikte. Men lad mig komme med et eksempel mere. Lad os antage, at vi gerne vil sikre os, at vi sælger så meget vi kan til nettet, hvis vi ved på forhånd, at vi har en forventning om, at solprognosen i dag er rigtig høj. Så vil vi gerne sænke den ladehastighed ned mod batteriet, så vi skubber mere strøm ud på nettet. Det kan vi gøre ved at tilføje en automatisering. Nedsæt ladehastighed ved god forecast. Her kan vi tjekke, at hvis vores forecast i dag hedder sol, og den er større end 20, klokken er større end 6, og klokken er mindre end 12. Lige med, eller det samme som 12. Så vil vi gerne sætte batteriladehastigheden ned. Men hvis vi nu gerne vil sikre, at vi har god ladehastighed, hvis nu at den er under, så kan vi eksempelvis lave en mere, der hedder sæt ladehastighed, høj ladehastighed ved lav forecast. Lad os sige, at vi kun siger, at vi har under 10. Så vil vi gerne sætte den til høj, uanset tidspunkt. Nu sikrer vi os, at vi sætter ladehastigheden ned, når vi har en solprognose på over 20 kWh, når timen er mellem 6 og 12. Og hvis solprognosen kommer under 10 på samme dag, så vil den sætte batteriladehastigheden op til det højeste. Vi har selvfølgelig forskellige niveauer. Det vil sige, man kan også gøre det lidt mere avanceret. Lad mig give dig et eksempel. Hvis nu vi ønsker, at batteriladehastigheden skal være helt nede, hvis solprognosen er over 20 kWh, men den kun skal være på mellem ladehastighed, hvis vi kun har 15 kW, så har vi altså mulighed for at sætte det op også. Lad mig give dig et eksempel. Nedsæt ladehastighed til medium. Og det gør vi ved at sige, at den nuværende solprognose er større end 10. Eller lad os bare selv sige, at den er større end 15, men mindre end 20. Så vi ikke konflikter med den anden regel. Og vi siger, at tidspunktet igen skal være mellem 6 og eksempelvis 12. Så kan vi sætte batteriladehastigheden til medium. Nu sikrer vi os altså, at hvis solprognosen er højere end 20, mellem 6 og 12, så sætter vi den til den laveste. Men hvis nu den kun er 15, eller mellem 15 og 20, og mellem 6 og kl. 12,
jamen så sætter vi den til medium ladehastighed. Altså har du mulighed for gradvist at justere din ladehastighed alt efter dine betingelser. Men vær igen opmærksom på, at der kan opstå konflikter. Lav også altid en modsvarende regel, som slår den ændring, du har lavet fra igen. Hvis du vil slette alle dine regler, kan du bare fjerne dem. Så sker der det, at systemet automatisk ikke længere kigger på de regler og de betingelser, men du skal dog være opmærksom på, at hvis du ingen avancerede eller andre automatiseringsregler har defineret, så vil inverteren blive efterladt i den tilstand, den havde sidst. Altså, der er ikke nogen regler, der får den tilbage til eksempelvis at aflade batteriet, hvis du har haft en regel, der stoppede afladningen. Derfor er du nødt til lige at tjekke, hvordan din inverter tilstand er. Hvis du gerne vil tvinge en tilstand igennem, kan du altid bruge til tidssættelser. Tak fordi du så med.